Se, hvordan det går. 2, 3, 4. Dreje rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Drej, drej, drej. Drej, drej, drej. Drej, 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 dreje. Kan du hoppe, mens du drejer rundt og rundt og rundt? Hoppe, hoppe, hoppe. Hoppe, hoppe, hoppe. Hoppe, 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 hoppe. 2, 3, 4. Det næste kan godt være lidt svært, forældre, men I må godt prøve. Kan du sætte ned på rumpen og så brække, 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 brække. Nu er du så træt, at du skal ligge ind og sove. Sove, sove, sove. Sove, sove, sove. Sove, sove, sove. Er I klar? Han drejer. Han drejer bålet op. Ja. 1, 2, 3, 4. Den ting, vi skal lave nu, der skal man kunne en ting. Og det kan børnene godt, ellers skal vi hjælpe de voksne. Den hedder sten, saks, papir. I kender den allerede. Og den, som vinder over den anden, er egentlig gået videre. Men her, det er sådan et udviklingsting. Så vi starter alle sammen, og jeg viser det lige inden vi går i gang. Vi starter alle sammen der, hvor jorden begyndelse. Vi starter som æg. Og så går man rundt, og så lige pludselig støder man ind i æg. Bing! Så stødte jeg ind i Theodor, og så siger vi sten, saks, papir. Og så blev den lige, og så prøver vi igen, og så lader vi som om den vendte lige over mig. Au, for den da, jeg bliver ved med at være et æg. Men Theodor bliver udviklet. Han går hen og bliver en høne! Så hvis man støder ind i en høne, nu ser jeg lige, der kommer en høne gående her imod mig. Og Oscar, han var også blevet en høne, han havde udviklet sig. Så siger vi sten, saks, papir, og så slog han jo mig. Så udviklede han sig, I ved godt, efter høne, der kommer dinosaurus. Og man kan jo ikke rende rundt og sige, så ligner det jo lidt en høne, så der skal store bevægelser til og store lyd. Så mødte jeg en dinosaurus. Så lavede vi lige sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Og så gik jeg jo hen og træffede igen, legede vi. Og efter dinosaurusen ved vi godt alle sammen, der kommer mennesken. Og mennesken, de har det med at holde hænderne ned i lommen og gå og fløjte. Og hvis man ikke kan fløjte, man kan godt lønne en lille melodi. Og så støtter jeg lige en menneske. For jeg kan jo ikke få en æg, eller en dinosaurus, eller en høne. Så der kom lige en lille menneske her. ఎంబడి పడాలి నువ్వు అదే నేను చెప్తాను నీకు అర్థమవుతుంది Jeg tabte igen. Og så gik It's only one. Og efter mennesket, der kommer selvfølgelig superhelt. Så flyver man over og tager et stykke frugt og kigger på dem, der er tilbage. Er I klar på det? Så hvis vi alle sammen starter herinde som æg,
Aquí vil Og nu jer, der står derude, I har jo også udviklet jer på et tidspunkt. I må godt være med. I kommer bare ind, hvis I har lyst. Er I klar? 3, 2, 1, stød ind! Ui. Ui, så skal der komme en høne. Så skal jeg lige. One, two, three, 4.